fremtiden i øjnene. Og så er der bundlinjen, regnskabets team. Det er her, vi tæller resultaterne. Og som bekendt er det resultaterne, der tæller. Mercurii Urvalg har mere end 40 års erfaring i at sikre, at strategier implementeres og virkelig gøres. I en bundlinje, der bliver en tyk streg under, at man er på rette spor. Mercurii Urvalg, fordi mennesker betyder alt. Der er et yndigt land på 4,3 millioner hektar. Det er ikke meget, men lige præcis nok til at rumme de store spørgsmål. Hvem er du, og hvem er jeg? Skal verden reddes af økologi eller højteknologi? Hvad gør en so af dansk landrace for handelsbalancen? Og kan et års gylle fra en ko blive til 300 liter fyringsolie, eller er det bare noget pis? Der er et yndigt land på 4,3 millioner hektar. Det er ikke meget, men lige præcis nok til at huse de store tanker. Du er dig, og vi er ens. Og tænk, hvis det hele bare kunne køre på bioenergi. Tænk, hvis man kunne plante plastik, eller opfandt græs, der kunne drikke saltvand. Tænk, hvis man kunne forske sig til mæthed. Og tænk, hvis der var et yndigt land på 4,3 millioner hektar. Hvor der lige præcis og plads til optimisme. Med Danske Invest i Rusland. The construction industry is booming in Russia. So, when I heard that the Winter Olympics will be here, we had already invested in one of the leading construction companies. Building the Olympic facilities gives the company a big boost. The media, however, began to run stories about delays. So, I arranged to meet the company. We talk it all through, and the Olympic facilities are growing as planned. So is our investment, a success we might not have been a part of without close dialogue with the company. Når du investerer gennem Danske Invest, bliver investeringerne håndplukket af eksperter fra hele verden. Mød dem på danskeinvest.dk.